What's up? Jeg har alt i mit hus herinde. Nu skal I bare se. Det er som en fucking stol. Bam bam bum bum badi bum ba bam bam beep babe. Yes. Okay, bye Julia. Jeg er faktisk journalist. Jeg er faktisk journalist. Ja. Der er moneyne. Alle mine monies. Okay. What the fuck? Må jeg se monies nummeren? Det er sgu ikke monies mund. Nej, du har ikke. Jeg må hjælpe mit hoved. Han finder mig alt herinde. Motorolie! Du skyder ikke, eller jeg bruger min motorolie. Du er fucking ligeglad, mand! Motorolie! Han har smidt en granat. Han har sat ind til min hoved! Finder mig det! Fucking bøsse. Fuck, han er grim. Det er efter mig. Han finder mig det herinde. Ja. Fuck er han? Hvad er det for meget, det var? Skjult-kamera. Undskyld mig, har du set en fyr løbe forbi her? Nej, det har jeg faktisk ikke. Okay, jeg går bare den vej. Men jeg kan det. Jeg vil godt have, at du ikke løber efter ham. Okay. Og du lader være med at myrde mig. Dig? Ja. What the? Ja! Nej, lad være med at myrde til små! Du myrder mig ikke. Salut, du.
game over, mand. Sådan. Han finder mig! Måske er min ven død! Men han myrder aldrig mig! Han finder mig! Undskyld mig, har du set Jeg en vil fyr løbe forbi her? Fucking bøs, eller hvad? What? Et kort. Hvordan blev den? Starter den nu,